Halløj derude. Dagens afsnit skal handle om frygt. Det er jo Halloween lige om lidt, og hvis der er noget, Halloween går hold i hånd med, ja, så er det altså gys og frygt. Og helt apropos, så lavede jeg jo faktisk to afsnit sammen med Maria fra kanalen What the Fuck er det her for ganske, ganske nyligt. Det ene afsnit ligger på hendes kanal, det andet afsnit ligger her på kanalen. Så hvis du ikke har set dem endnu, så synes jeg da næsten, du skulle tage et kig på det. Men ligesom de to afsnit, så skal vi altså også tale om frygt i dag. Vi bliver i Halloween-temaet. Men i dag, der skal vi ikke tale om hvilken som helst form for frygt. Det bliver faktisk lidt personligt for mig i dag. Vi skal nemlig tale om frygten for klovne. Jeg har nemlig i mange år været bange for klovne. Den dag i dag er jeg ikke som sådan rædselsslagen for klovne. Men de vækker stadig et ubehag i mig, som jeg ikke helt kan forklare. Og det er jeg altså ikke alene om. Der er nemlig mange mennesker derude, som også er bange for klovne i en eller anden udstrækning. Og derfor skal dagens afsnit altså handle om tre grunde til, at klovne de fremkalder en indbygget angst. I hvert fald nogle af os. Men inden vi går i gang, så husk, at hvis du vil vide meget mere om den her slags følelser og kroppen i det hele taget, psykologi og alle mulige andre ting inden for videnskabens verden, så synes jeg, at du skal tjekke Illustreret Videnskabs digitale univers ud. Jeg har lagt et link i beskrivelsen under videoen her, så hvis du klikker dig ind via det, så får du altså 30 dages gratis adgang til alt, hvad der ligger på hjemmesiden og i mobilappen, både på skrift og på lyd. Så tjek det ud, hvis du synes, det lyder spændende. Men nu skal det altså handle om tre årsager til, at nogen af os synes, at klovne er ret så skræmmende. Angstlidelsen kolorofobi, altså den sygelige angst for klovne, den opstår, når hjernen den lærer at forbinde en neutral stimulans, for eksempel en klovn, med en negativ stimulans, som for eksempel ængstelighed, eller ubehag, eller frygt. Den her fobi, den stammer ofte fra barndommen, fordi børn er særligt følsomme over for velkendte kroppe med fremmedartede ansigter. Og hvis børn flere gange kommer til at forbinde en klovn med noget ubehageligt, ja, så kan det altså føre til kolorofobi. Her kan personen risikere at opleve uregelmæssig hjertebanken, kvalme, ustyrlig svedproduktion og en overvældende angstfornemmelse, enten under eller efter mødet med en klovn. Den er helt voldsomme udgave af kolorofobi, hvor man er totalt rædselsslagen. Den er da heldigvis ret sjælden. Men en moderat klovneangst, det er altså på ingen måde ualmindeligt. En YouGov-undersøgelse fra 2014 viste faktisk, at hele 12% af briterne er bange for klovne, og heraf 4% i ekstrem grad. En anden ting, der gør, at nogle af os er bange for klovne, det er det her med, at det forvrængede, det skræmmer os. For på den ene side, der er det jo egentlig nemt nok at identificere klovnen som et menneske. Men på den anden side, så er der noget helt galt med både mimikken og kropssproget og for eksempel de her store uformelige sko, som klovne ofte har på. For når noget både er velkendt og ukendt på samme tid, ja, så gør det os altså bange. Det skrev psykoanalysens fader Sigmund Freud faktisk allerede i 1919 i artiklen Das Unheimliche. Freud mente for eksempel, at fortrængte følelser er uhyggelige for os, når de kommer op til overfladen, fordi de både er forbløffende og velkendte. På samme måde så skræmmer klovnens maske og konstante smil os også, fordi på den ene side så kender vi jo godt et smilende ansigtsudtryk og forbinder det med noget positivt, men på den anden side så er vi også udmærket klar over, at det ikke er normalt at gå og smile og grine på den måde hele tiden. Det er simpelthen så creepy. Og det her, det kaldes altså kognitiv dissonans. Det er, når to tanker simpelthen er i konflikt med hinanden. Og det er blandt andet også med til at gøre mange mennesker utrygge ved for eksempel menneskelignende robotter. Så er vi nået til tredje og sidste punkt på listen her, og vi bliver altså ved klovnens udseende. For langt størstedelen af vores kommunikation med omverdenen, det sker jo via vores ansigt. Men når det er tildækket af for eksempel en maske eller tykt lag makeup, ja, så kan det altså være svært at aflæse personens sindstilstand eller hensigter. Vi ved simpelthen ikke, hvad klovnen kan finde på, og det gør os utrygge.
Samtidig så forbinder vi også masker med en forestilling om hæmningsløs adfærd. I hvert fald ifølge den kendte franske antropolog Claude Lévi-Strauss. I sin bog Way of the Masks fra 1982, der sammenkæder han masker med en følelse af frihed, hvor personen, der bærer masken, nærmest kan gøre, hvad vedkommende vil, uden at være bundet af sociale regler eller være ansvarlig for sine egne handlinger. Why so serious? Og det er altså det, der er med til at gøre maskerede personer utilregnelige. Og særligt klovne, som jo i forvejen godt kan lide at overraske med en blomst i ærmet, eller en due i hatten, eller et ballonbrag, når du mindst venter det. Ja, det var altså en kort video om kolorofobi, den sygelige angst for klovne. Hvad med dig derude? Er du også bange for klovne, og kunne du ikke genkende til nogle af punkterne på listen her? Og uanset i øvrigt, om du er glad for klovne, eller bange for klovne, eller fuldstændig ligeglad, ja, så håber jeg selvfølgelig, at du nød dagens video. Hvis du gjorde, så kyl endelig et like efter os. Det vil jeg blive super glad for. Tjek Illustreret Videnskabs Digitale Univers ud i linket under videoen her. Og selvfølgelig følg kanalen, hvis du da ikke allerede gør det. Som altid, tusind tak, fordi du så med. Vi ses!